Velkommen til dagens episode af Sublog. Jeg er lige kommet ned på kontoret, hvor jeg skal sidde her i dag og edit. Jeg skal sende noget tilbud ud på nogle forskellige bids, som jeg var ude og snakke om i går i København. Jeg har deadline på en video til i morgen, og jeg skal virkelig arbejde fokuseret i dag for at komme i mål med alle opgaverne. Så jeg er rimelig spændt. Jeg har god sommerfugle i maven, og det er et godt tegn. Så nu er det bare med at komme i gang med at bare at crush it op på kontoret. Lidt træls det hele er bag computerskærmen, men sådan er det nogle gange. Ha' en awesome dag. Yes. Det er coffee time. Inden vi laver noget. Sådan er det jo. Christiano, hvordan har du det? Jeg har det meget skide godt. Har du det? Ja. Du fortalte mig lige før, om I har fået et lille nyt stykke værktøj oppe ved lejligheden. Hvad har I fået? En gaskrille. Er det dejligt? Ja. Der er Jamaican Jerk i går. Hvornår bliver vi inviteret? Nu gør jeg det sådan her. Hvornår bliver vi inviteret? Ja, når du kommer på toget. Nå, okay. Jeg har bare siddet non-stop editing mode hele dagen i dag, og jeg har næsten som om, jeg har rejst mig for de døde af. Og lige nu, der står jeg nede i podcaststudiet, som jeg begynder at sætte i stand her i næste uge, og jeg glæder mig så meget, fordi jeg har totalt negligeret det her. Og der er bare så meget potentiale, jeg glæder mig så meget. Oh my god. Og så har han da. Der er endda et skrivebord, hævesænkebord her, hvor jeg kan stå og lave beds, samtidig med, at hele setupet kan være her. Det er, som DJ Khaled han vil sige det, major key. Jeg er færdig med dagens arbejde nu, og nu tror jeg virkelig bare, at jeg skal chill out nu. Damn, man, det har været intens. Nu skal jeg virkelig hjem til Nina, og han er lækkert at spise. Ses i morgen, Lyn. Jeg er sådan lige kommet hjem i lejligheden, og sidder lidt ved computeren. Ligesom jeg har gjort hele dagen. Bare nede på Lynfabrikken. Det er en af de dage. Something new, maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. And on cold nights I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly I thought that I was passing through that night that I met you at the party. Got your math, didn't regard it as something that I tried to pursue, but life is funny that way. I guess it's good times for a change, cause